finder to slags kultivator. Så skal jeg lige se, om jeg er i billedet. Nå, det kan jeg overhovedet ikke se, så jeg satser. Hvis jeg nu står her, der er to forskellige slags kultivator. Den ene, det er den, man kan få i handlen i dag. Den har tre tænder og ser sådan her ud. Og den anden, den er fra min farmor. Den har fem tænder. De kan alle sammen tages af i god gammel stil. Og så er den også sådan lidt harveagtig med nogle store blade ude for uden. Og den kan man ikke købe mere. Jeg forstår ikke hvorfor. Jeg synes, den er fantastisk til at løsne jorden, når man har gravet med greben. Og inden man sådan skal gøre den fin og lækker med en rive til et såbed. Det er kultivator. Og lige i det her tilfælde, så bruger jeg den trætandet. Fordi jeg sådan set bare har lavet en lille fin smal rille her til mine kartofler. Og jeg kan også med eller kun lave en lille fin rille, fordi jeg jo har gravet hele bedet igennem med greb og skovl og det hele, så hele jorden er løs. Men nu laver jeg altså bare lige en rille her til at sætte kartoflerne i. På en lidt ensartet rille. Kartofler, de skal nemlig have løs jord at vokse i. Så er den klar til at holde kartofler.